Det er, når der er rod et sted. Det er ikke ret. Det er ikke så meget ret. Det var, at man er venner, og så kan man godt lide hinanden, og så gider man ikke være væk fra hinanden. Og så kan man godt hjælpe en med at komme ud, hvis man er blevet fanget. Så siger man farvel til en helt vildt langt væk. Så siger man farvel. Hvordan føles det at sige farvel? Det føles dejligt. Det føles ikke særlig dejligt. Kan man godt blive ked af det, når man siger farvel? Ja, man kan godt blive rigtig meget. Det er som om, at jeg gerne vil have en fugl som kæledyr. Hvad? Godnat. Ja, vi er i gang med at flyve.